Og som ikke er en selv, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Hvis det nu stod for eksempel Thy, så havde det været rigtig sjovt. Det har været rigtig sjovt. Ja. Der så man variation. Det er det. Ja. Ja, så går vi lidt videre her. Når I ser en viral video eller billede på de sociale medier, tænker I så på, at den person, som har delt billedet eller videoet, sender et budskab via den virale reklame? Det kommer an på reklame. Ja, det tror jeg også, det gør. Ikke så tit til reklamer som sådan. Ja, musikvideo, det er jo lidt en reklame for personen, der laver den, men ellers er det en eller anden, der gør noget dumt. Så, som sådan er det jo ikke. Så når de der panda-reklamer, de der Viva la Panda. Ja, de 5 Ja, det er ikke fordi, jeg sidder og tænker over, at der er et budskab. Der tænker jeg bare, at det er skide sjovt. Ja. Ren underholdning. Ja. Når eller hvis I deler en video eller billede, tænker I over, hvad reklamen siger om jer, når I så sender det videre? Nej. Jo. Ja. Jeg tænker over mine forældre. men ellers ikke. Så det er kun familie, der tænker over det, ikke? Ja. Så jeg tror også, jeg tænker også over, om det er sådan, hvis det nu er et eller andet sådan racistisk, så kan det godt være, at jeg tænker, det er sjovt, men hører det til på Facebook, sådan alligevel sådan, fordi man kunne støde nogen. Så der kunne jeg måske godt trække den tilbage, eller så hvis der var sådan noget porno noget, så kunne jeg måske trække den tilbage. Hvis Porno? Eller et eller andet, sådan en sjovt porno-joke eller et eller andet. Så kunne det være alligevel. Det er også fordi, der er det jo ikke bare henvendt til, hvis jeg poster noget på Jespers væg, så er det jo bare henvendt til dig, så er der jo alle mulige andre, der kan se det, også for din familie. Ja. Og sådan noget, altså. Det er derfor, jeg ikke. Og man gider ikke alle de der ting. Jamen, man gider ikke alle de der ting, som kan starte en diskussion, for det, altså jeg gider ikke diskutere på Facebook om noget som helst. Altså hvis det er en meget grænseoverskridende billede. Jeg ved ikke, om jeg vil tænke over, sådan, hvad folk vil tænke om, og jeg tror bare, jeg vil kigge over med at dele det i starten. Er der nogle bestemte emner, I tænker, at vi accepterer med andre? Så jeg har ført det politiske budskab på min profil, fordi jeg gerne sådan vil fremstå. Jeg vil gerne være åben om, hvad jeg mener. Så jeg håber på, at jeg også skal påvirke andre, så ja. Men det er ikke så meget virale videoer, jeg så deler, når det handler om politik, fordi det er bare meget sjovt lavet. Hvad med billeder? Billeder. En sjældent gang, tror jeg. Så er det billeder, jeg selv har lavet, og de bliver sjældent virale. Meget sjældent. Tænker I, at man kan sende et budskab ved at være passiv? Det vil sige, ikke deler det. Nej. Hvad med Ice Bucket Challenge? Hvis du bliver sådan en challenge til at lave en Ice Bucket Challenge, men ikke gør det. Tænker I så over, altså? Nej. Der er ingen, der opdager det. Der er ingen konsekvenser, jeg gør det. Nej. Nu du skylder en person midt af. Nej, Ja, men der er ikke nogen, der gør det. Det er ligesom, det skal de fandme ikke bestemme. Jeg tror ikke, I kender nogen, der vil noget mere. Hvis nu folk gav 10 kroner i stedet for at lave den ejerspok challenge, det der vil gøre deres formål i stedet, det vil få pige for, så har de sikkert tjent flere penge, tror jeg. Ja. Ja, men folk vil jo gerne iscenesætte sig selv på Facebook. Ja, det er rigtigt. Hvorfor kan man så ikke gøre noget andet? Spise noget julekøb eller et eller andet? Det ved jeg ikke. Men det er ligesom det der med at hoppe i havnen, så vil folk gerne, det ved jeg ikke, stå i deres bare mave Facebook-feeden, fordi endelig gør det legitimt. Nå. Ja. Ja, for det skal man have en grund til at gøre. Ja. Men der er jo nogen, der rigtig gerne vil det. Ja, de gør det. De gør det da ikke. Der er ingen, der bare ligger, det ved jeg ikke, jeg kender ikke nogen. Jeg har ret mange billeder på Facebook, som bare er blevet smidt op. Nå, ja, okay. Så det, Hvad siger du? Tænker I over, hvem som har delt den, inden I vælger at se den? Allerede først den. Og man tænker over hvad? Hvem det er, der står som afsender, hvis du kender ikke, som har delt noget. Tænker du over, det er personen, der har delt det, før du ser det? Altså, jeg tænker ikke over det før jeg ser det, men hvis det er efter, og det er noget, jeg ikke er enig i, så kigger jeg, hvem der har delt det. Ja. Og så skriver jeg, du er en nar. Nej, jeg skriver ikke, du er en nar, men jeg skriver sådan. Altså, der er nogen, jeg ikke gider at se det, de lægger op. Hvis det, ja. Der er sådan smart lille Skal knap, hvor du det kan... virkelig lide spændende? Ignorer evigt. Jamen, Hvad er det, du gør med mig? stop med at tagge mig. jo, hvis
det er fra den korte avis, så åbner jeg det generelt ikke. Det, Nej. Men ikke personer. nej. Altså jeg er sådan, hvis en af mine lillebrors-venner måske deler et eller andet, så det er tit sådan noget mærkeligt noget, og så går man bare videre, ikke? Spiller det nogen rolle om, om I deler det videre derfra? Altså man kan se navnet, Ja. når I så trykker del, og så Lidt. står via den person. Tror du det? Gør han andet? Hvis du har delt noget fra en anden persons væg, så står der delt via personens navn. Jeg er ikke så meget en deler, jeg er mere en liker. Ja. Det kommer også frem, at du så har liket den person. Så. Men hvad liker du så? Nej. Anne-Louise, hvad liker du så? Jeg liker. Ja. Nej, men altså sådan, i forhold til reklamer, vil du like en speciel reklame, eller skulle du sige Jeg noget? tror aldrig, jeg vil like en reklame. Okay. Der er M&M's reklame, hvor den ene render rundt nøgen ind i den, og så er der Doritos reklamer, fordi de er så dumme og så sjove. Så er der den der panda-reklame, og der er flere reklamer. Du skal bare falde over. Og så er der den der mandedio-reklame der. Hvor, Det var meget vildt bæret. Ja. nej, ham der bliver stærk, der sidder på en hest, og så er han oppe og flyve, og så er han Old Spice reklamer. Old Spice. Du får et like lige med det samme. Ja. Nu får jeg dig lige med hver gang. Behøver det at være jeres eget, altså hvis I tænker, at den burde være rettet til I selv, at man deler det? Nej, Nej. hvis den er sjov, så er den sjov, og så kan den godt blive set delt ud. Der er også den gamle tyske reklame, hvor der kører en bil, og der kommer sådan en grim zombie-hoved op. Hvis første gang du ser den, så bliver du helt vildt skræmt, og stille og rolig, og så lige pludselig er der bare en, der råber dig ind i hovedet. Den var i hvert fald på at dele til mig. Var det en reklame? Ja. For hvad? Et eller andet, jeg kan ikke huske bilforsikring, tror jeg måske, eller sådan noget. Og den havde jeg måske også delt. Jeg var ude til at være toppen i mine bukser på det tidspunkt, tror jeg. Hvor det faktisk kom. Ja. Det er super. Tænker I over mulige modtagere, når I deler en viral video eller billede? Ja. Nej. Nemt at få se den. Jo, hvis man deler med en bestemt person. Ja. Så tagger man den ligesom, eller et eller andet. Ellers ikke. Så tagger man navnet ind, Ja, eller, sådan så de ser den. ja, eller deler på deres væg, eller et eller andet. Kør for mig, Jesper. Det ved jeg ikke. Det er en reklame med nogle unge piger, eller noget pædofili, eller sådan noget. Ej. Så skal vi vise på klassen. Nå ja. Det skal redigeres. Det. Er det kikset at dele for meget? Ja. Ja. Det er meget enig i. Ja. Meget, faktisk. Så er der noget, der er mere kikset end anden dele. Farmville. Spilanmodninger generelt, og Helt sikkert. i spil og sådan noget. Det er Candy Crush Advance. Det gider det ikke. Nej. Cookie Jam. Ja, generelt spil. Jeg har også en mænd, der deler rigtig mange nøgne mænd. Det er også, der er blevet skruet ned for det. Det hjælper noget. Der er også dem, der laver alt for mange politiske opslag. Ja, de er også irriterende. Ja, så det findes også. De findes. Ja. Har I nogle spørgsmål eller noget, I gerne tilføje til sidst? Hvorfor var I lavet den her undersøgelse? Det var bare for at træne det. Ja. Jeg synes også, det er rigtig spændende faktisk. Yes. Det synes jeg. Ja, ja. I skulle have haft nogen, der gik helt vildt meget op i at dele politiske budskaber, ikke? Jeg prøvede faktisk at få min veninde til det. Min anden veninde, hun er politisk. politisk. Jeg har da delt et politisk budskab i år. Har du i år? Eller 2 måske i år, faktisk. Men Og vi er kun halvvejs. Det eneste, jeg har gjort, det er at svine Dansk Folkeparti til. kun halvvejs, bare vent, der kommer politisk op til hende. Så I tænker ikke noget specielt om andre, hvis de går helt amok og... Hvis de går helt amok. Ja, mere det er en helt masse. Altså, der er noget, jeg er træt af, så er det sådan folk, der bliver ved med at hate på politiet. Ja, det er meget irriterende. Det er sådan, okay, der er ikke venner med mere. Sådan, det er fint nok, du deler en video, hvor politiet måske lige har svinet dig til, eller et eller andet, eller lidt rough mod dig med, at du sidder og gør det sådan en gang om ugen, det er sådan, okay. Eller at der er en sjov video af et hamster, der bliver slynget rundt i et hjul, og så bliver det skrevet, vil du se det hamster? Nej. Det er super ham, så det er pisse sjovt. Ja. Ja.
noget mere, jeg har lyst til at tage?